Ja, så 10 minutter. Okay. Jeg så også snakke om det. Altså, det er virkelig nødvendigt. Ved du hvad, min snut? Det skal du slet ikke stikke din lille køn næse i. Hallo. For det første er ikke dit snut. Og for det andet er det faktisk mit ansvar at sørge for, at træningen i det her lokale udføres, som den skal. Nå, du er sgu ikke ked af det, hva'? Det er kun begyndelsen. Og jeg synes, du skal stoppe med det der. Nu. Nå, så det synes du. Hvis du bliver ved på den der måde, så bliver det aldrig godt. Du belaster hele kroppens skæld, når du kun træner den ene arm. For helvede, kan man ikke få lidt fred? Men når du er frisk igen, så vil jeg godt hjælpe dig. Med præcis hvad? Jeg kunne vise dig maskinerne og måske lægge et træningsprogram for dig. Jeg er helt gratis. Vi er jo faktisk kolleger. Kyllingen vil lære hønen at lægge æg. Er det det? Ved du hvad, lige skat? Jeg trænede med vægte og med jern, da du gik med bøjle på tænderne. Det gør du måske stadigvæk. Hvad er det, du vil hjælpe mig med helt præcis? Hvad tror du kan hjælpe mig med? Det må du undskylde. Jeg vil jo bare hjælpe. Ja. Goddag. Men måske er der nogle andre øvelser, vi kan kigge på sammen. Ja, det kunne du lide, hva'? Du. Hej. Hvad laver du her? Ikke noget. Nej, det kan jeg se. Jeg fatter det ikke. Først kunne jeg slet ikke genkende ham. Kender du ham? Det er min gamle gymnastiklærer. Jeg havde ham i 7. klasse. Gammel og gammel. Han er knap 50. Han var en af de virkelig fede. Skidestærk. Jeg var ret imponeret. Han løb næsten 10 kilometer hver dag. Kanon få. Og så var han en af de lærere, man kunne snakke med. Om alt muligt. Det hjalp åbenbart ikke, at han holdt sig i form. Tænk, det skulle ske lige for ham. Ja. Er det ikke bedre bare at trække slangerne ud og lade ham dø? Måske. Måske ikke, men nu er det jo vores opgave at holde liv i folk, ikke at hjælpe dem med at dø. Jeg synes fandme, det er synd, han bare skal ligge der. Ja. Færdig. Det gik virkelig godt. Med lidt moralsk støtte fra sygeplejersken. Christian, jeg troede, jeg havde udtrykt mig helt klart. Vi er kolleger og kun kolleger. Hvordan går det egentlig? Hvad er der? Ikke noget, skat. Sov du bare. Jeg tjekkede fodboldresultaterne på tekst-tv for dig. FCK vandt stort i går. Ja, det er godt, ikke? Jeg tænkte, at det ville du blive glad for at høre. De fører med 4 point. Det er meget godt, er det ikke? Ja, så flyttede de nye naboer ind i går. De virker som nogle meget søde mennesker. De havde nogle pæne møbler. Jeg hilste lige på dem ude i indkørslen. De sagde, at de glædede sig til at se os en aften.
Men det kan vi jo ikke lige nu, vel? Hvem er du? Jeg hedder Jesper. Jeg hed Peter i skolens gymnastik. Er du det? Nå, jeg tror godt, jeg kender dig. Jesper Blom, ikke? Jo. Det er noget værd noget. Han ligger bare her. Jeg kigger ind til ham en gang imellem. Tror du, han kan mærke det? Ja, de siger det jo, at han ikke kan. Men jeg ved det ikke. Det nytter jo nok ikke noget. Jeg er sikker på, at han kan mærke, at du er her lige nu. Også selvom vi ikke kan se det. Peter, hold så op! Du skal gøre noget, siger du! Du må ikke være så ked af det. Jeg er Gud ked. Jeg får ham aldrig nogensinde tilbage igen. Han bliver aldrig det, han var engang. Hvorfor kan han ikke bare få lov til at dø? Nu er lægen her, fru Hansen. Skal vi ikke sætte os lidt ud? Det kan være, du vil tale lidt med din mand. I dyrer bare for mig alle sammen. I siger, at han ikke kan mærke noget, men jeg tror overhovedet ikke på, hvad I siger. Hold nu op. Jeg ved, at han kan høre mig. Jeg ved, at han kan mærke, at jeg er her. Og det piner ham. Det piner ham, han bare ligger der fuldstændig hjælpeløs. Kom så. Du bliver her. Må jeg lige skubbe lidt til mig? Rigtig hjertelig godmorgen. Det må jeg nok sige. Er huset brændt? Hvad mener du? Jeg kommer der altid klokken 8. Det vil sige, den der søvngænger, som normalt kommer sådan ved en 10-11-tiden, det er ikke dig? Ikke drille. Du ved, hvor følsom jeg er. Hvorfor er du så frisk i dag? Nå, det er jeg heller ikke. Jeg har faktisk været vågen hele natten, du. Hvorfor det? Er der noget galt? Overhovedet ikke. Tværtimod. Jeg lå simpelthen bare tænkt tingene igennem. Fik en masse gode idéer. Nu ved jeg, hvad jeg vil gøre. Hvad? Skeen skal over i den anden hånd, du. Nu er det mig, der styrer mit liv. Mig, der bestemmer. Ja, undskyld, jeg siger det, men det er jo også på tide. Ja, men jeg ved det godt. Jeg har bare ladet stå til i alt for lang tid. Men nu skal jeg fandme vise dem, hvem der bestemmer i den her bæks. Har du talt med Christine om det? Nej. Og ved du hvad? Det er stadig min café. Jeg kan gøre, som jeg vil. Uden at spørge Christine. Og må ikke hun selv finder ud af det. Jo. Jamen, held og lykke. Jo, tak. Men vi begynder med et møde. Kan du ikke sige til alle sammen, at jeg gerne vil se dem her kl. 11? Jo. Det kommer slet. Ja. Så ses vi. Ja, vi gør. Hold da op. Nå, er der sket noget ophidsende? Har kronprinsen fået en ny kæreste? Nej, for jeg er da den næste i rækken, det er da helt sikkert. Jeg kigger bare. Hvordan har Birgitte det? Birgitte? Peter Hansens kone. Nå. Jo, ja, hun har det da forhåbentlig godt nu. Ja, hun var godt nok helt ude af den, var. Det var helt vildt. Hvad gjorde I ved hende? Vi snakkede lidt med hende i samtalerummet, så ringede jeg efter en taxa til hende, så tog hun hjem. Hjem. Hun må ikke have det særlig sjovt. Det må faktisk være frygtelig hårdt. Ja. Jamen, der er ikke så meget andet at gøre. Hvor længe kan han leve? Det er ikke til at sige, vi ved stadigvæk ikke, hvordan hans hjerne fungerer. Men skal han så bare ligge der? Når det nu lige ikke nytter noget. Kan man så ikke? Så du, nu holder du vesten. Den slags snakker vi ikke om her. Men helt ærligt, synes du det er i orden? Det ved jeg ikke. Jeg synes, det er i orden, at vi gør, hvad vi kan for at holde ham smertefri. At han har det så godt som muligt, så længe som muligt, indtil der ikke er mere håb. Og så slukker man maskinerne. Jamen, det gør man jo ikke sådan umiddelbart. Man snakker jo med familien først, det er klart. Hvad hvis de gerne vil have det? Ja, man slukker for maskinerne. Ved du hvad, Jesper, nu skal du ikke spekulere mere på det, okay? Nej, hallo, der står jeg snart bliver forelsket.
En fisk ser det ud til. Der kan man bare se, hva'? Er du fisk? Hej. Jeg så dig slet ikke. Venter du på nogen? Ja, jeg skal have en samtale. En pårørende. Skulle vi ikke snart ses, hva'? Finde på et eller andet. Ha' en hyggelig aften. Jo. Tænker du på noget specielt? Hvad med en tur i biffen? Jo. Men vi kunne måske også tage til København. Gå i teateret. Eller måske til en koncert, hvis det var noget. Jo, det er helt fint med mig. Jeg er til det hele. Jeg er fuldstændig understimuleret, hvad kulturen angår. Der går alt for lang tid imellem, ikke? Ej, det kender jeg godt. En gang gik Jørgen og jeg meget i teateret. Og når vi kunne få billetter, så gik vi til opera. Ja, det gør vi faktisk aldrig mere. Nå, er du til opera? Ja, jeg er helt vild med det. Det er faktisk det, jeg bedst kan lide. Jeg kender jo ikke så mange, men jeg har set Tryllefløjten i fjernsynet engang. Det er jo vidunderlig musik. Ej, hvor har du meget til gode så. Puccini og Verdi og Wagner. Ja, der findes så meget pragtfuld musik. Du kan godt begynde at glæde dig. Det gør jeg så. Men ved du hvad, så prøver jeg at få billetter til Det Kongelige, ikke? Jo. Så tager vi en opera. Men det er altså en hele aftens forestilling, især hvis det er Wagner. Nå, jamen det er helt fint med mig. Bare jeg ved det i god tid. Selvfølgelig. Inger Hansen. Velkommen. Det er mig, du skal tale med. Eva Damgaard. Skal vi gå op på mit kontor? Vi snakkes ved, ikke? Ja, okay. Vi kunne måske også tage en weekend. Hej, mor. Hej. Du glemte den her ved telefonen. Jeg kunne lige så godt tage den med. Det var sødt af dig. Du har reddet mig fra at sulte ihjel i dag. Nå, hvordan går det ellers? Er der noget i vejen? Nej, det er bare far som sædvanligt. Hvad har han nu sagt? Jeg læser for lidt, synes han. Oliver, det skal du ikke tage dig af. Jamen, nogle gange så tror jeg overhovedet ikke, han kan lide mig. Selvfølgelig kan han da lide dig. Du er jo hans søn. Ikke? Men du ved godt, at far har lidt svært ved at vise sine følelser. Ja, hvordan kan du holde ham ud? Han er aldrig hjemme, I er aldrig sammen. Nej, så slemt er det nu heller ikke. Man vender sig til det. Men det er sjovt nok, du siger det, for jeg har faktisk besluttet mig til at prøve at finde nogle veninder. Jamen, god idé. Men du trænger også til at komme væk hjemmefra og komme ud og svinge ørerne lidt. Ja, jeg har faktisk allerede fået én veninde til festen i går, du ved. Det så jeg. Sygehuspræsten. Ja, jeg så godt, I snakkede en del sammen. Der må jeg smadre sød. Vi har besluttet os at tage en weekend i København, gå i teateret, høre noget opera. Ja, det gider far jo alligevel aldrig mere. Sådan, mor. Men du trænger... Det skal du gøre. Ja. Men du kan også sagtens selv. Vi ses senere. Det gør vi. Det har været en meget god sommer indtil nu. Men der er jo ikke noget, der er gratis. Der er meget, der kan blive endnu bedre. I 30'ernes USA var der noget, der hed New Deal. New Deal, hvad var det? Det var en handlingsplan, som præsident Roosevelt satte i gang for at rette landet op i 1933. Der var næsten 40% arbejdsløse. Og New Deal skulle skaffe arbejde til alle. Altså arbejdsløsheden. Vi knokler alle sammen røven ned af bukserne. Det ved jeg. Men der er også mange stille perioder. Og jeg skal prøve at komme med et konkret eksempel. For eksempel de sene eftermiddage. Tidligt på aftenen. Det er døde tidspunkter. Hvis vi laver happy hour, for eksempel imellem klokken 4 og klokken 7, I ved dobbelt op samme pris eller sådan noget lignende. Det er altså noget, der trækker husarerne til. Og så kunne jeg også godt tænke mig nogle temaaftener, måske endda tema-uger. Det kunne for eksempel være en mexicansk aften med tequila, tacos, burritos, hele Tex-Mex mulletjavsen, ikke? Bagefter kan vi så tage Thailand eller Indien, hvad som helst. Måske endda helt stegt pattegris og lam. Få fat i en stor grill, som vi kan sætte op ude på verandaen, ikke? Det er virkelig... Det lyder som en rigtig god idé, Niels. Og så skal vi også gøre noget mere for vores stamkunder. Vi kunne lave klubaftener, for eksempel. Ekstra service, ekstra serveringstilbud, altså til specielt inviteret, ikke? Hvad så, hvis stampublikummet kommer til at bestå af 14-årige poptøser, så bunderøv for resten af pengene? Det kan vi vel selv være med til at styre, kan vi ikke? Jo.
Hvis vi kan lokke nogle ordentlige publikummer ind sammen med de der vilde dyr, så er det vel okay. Christine, du siger ikke så meget. Hvad synes du? Jo, jeg synes, det lyder som en meget god idé. Absolut. Nå. Jamen, er du med, så kan jeg regne med dig. Ja, selvfølgelig. Godt. Jamen, det var det. Back to work. Også dig. Jesper, Hvad er der? er du okay? Jeg har det helt fint. Er du helt sikker? Der var nogen, der sagde, at du tog det meget nær, før da der var en pårørende, der brød sammen. Nå, var der nogen, der sagde det? Jesper, du kan godt sige det til mig. Jeg ved selv, hvor svært det er at se, når nogen er meget syge. Og det er bedst at snakke om det, når der sker sådan noget. Det er min gamle gymnastiklærer. Nu ligger han der, fuld af slanger og alt muligt lort. Ja. Jeg skulle have forberedt dig lidt. Det skulle jeg have gjort. Kunne du godt lide ham? Han var helt fin. Det var han. Nu ligger han bare der helt hjælpeløs, og det nytter overhovedet ikke noget. Det kan ikke være rigtigt. Hvis det var mig, så ville jeg fandme hellere, at nogen trak stikket ud. Hej, Oliver. Hej. Hvad er du gang i? Du kan da ikke bare vade ind og så rode i mine ting. Undskyld, jeg læste ikke, hvad der stod. Nej, du er ordblind, er du ikke? Helt ærligt, jeg så ikke noget. Kun lige pladeselskabets logo. Jeg læste ikke noget af det andet. Jeg gider ikke at snakke om det. Jeg fortæl det bare, jeg bliver ikke sur. Er det kontrakten? Vil de have dig? Ja, det skriver de i hvert fald. Hvad venter du så på? Det ved jeg ikke rigtigt. Du er sindssyg. Du skal da køre på. Fuld fart frem 200 i timen, det ville jeg have gjort. Jeg er heller ikke dig, vel? Snakkede I om mig? Det var der ikke rigtig lejlighed til. Det var mig, der opdagede dig, det er du godt klar over, ikke? Er det nu, jeg skal grine? Nej, overhovedet ikke. Det var sgu da mig. Kan du ikke huske det? Du sang sammen med mig. Noget for noget. Er det det, vi er ude i? Nej, det var ikke det, jeg mente. Altså, jeg er glad på din vegne. Kan du forstå det? Hej. Hej, så. Så er det vist godt for nu. Hvad så med overkroppen? Hold op. Det er nu ikke tjuske, Sofie. Har du husket at strække brystmusklerne ordentligt? Kom herind, skal jeg vise dig en god øvelse. Kom så. Hvad er der? Hvad skal du se? Sådan her. 90 graders vinkel her i armen, ikke? Det er vigtigt, det her. Godt fedt. Så vrider du benet ud af, samtidig med, at du presser mod min hånd. Godt. Pres mod min hånd. Pres mod. Kan du mærke, hvor det strækker her? Kan du mærke? Det er godt, ikke? Jeg tror, jeg holder mig til mine egne øvelser. Lidt endnu i hvert fald. Du siger bare til, når du er klar til lidt privatundervisning. Så skal jeg vise dig nogle øvelser for nogle muskler, som jeg er sikker på, at du ikke engang selv vidste, du havde. Hælde godt ved, you know. Ups. Ja, udmærket. Prøv at se, pres godt igennem her. Det her i lænden. For helvede. Så, slap dig af. Hej. Hvad laver du her? Nå, jeg havde simpelthen bare glemt hele min planlægning. Og hvad laver du så selv, hva'? Skulle du ikke på arbejde? Jeg skal først møde senere.
Ja, der er jo nogen, der er heldigere end andre. Hey, far. Ja, jeg tænkte bare, du arbejder hele tiden. Burde du ikke være lidt mere hjemme hos mor? Hvad mener du? Har hun måske beklaget sig? Nej. Hun har bare fundet en anden at tage i byen med. Ser man det? Hvem er så det? Eva. Eva? Eva hvem? Der kan du selv se. Du aner ikke engang, hvem hun er i byen med. Eva Damgaard, præsten over fra hospitalet. Ja, det lyder da godt. Det er da rart, at de kan hygge sig sammen, de to. Var det ikke jer to, der burde hygge jer sammen? Altså helt ærligt, måske kan det være at gå i byen med en præst? Ja, jeg har ikke noget mod præster. Har du? Undskyld, har I fået, hvad I skulle have i dag? Jo tak, det har vi. Må jeg bede jer om at gå, hvor vi skal snakke om noget privat? Jo, vi vil ikke forstyrre jer, men... I forstyrrer overhovedet ikke. Det er bare noget privat snak, vi skal have. Det er godt. Tak skal I have. Ja, tak. Er det en lille slikmund, vi har her? Det tror jeg. Det er det. Der er rabat nede på grillen. Børneis. Tak. Det der. Meget god is. Meget god is, det kan jeg love. Hvor du kommer af med vores kunder? Du vil snakke med mig? Ja, det er angående ham der, Morten Strøm. Du sagde, du kendte ham. Kender. Det er måske så meget så. Han har i hvert fald sendt mig den her kontrakt. Og så tænkte jeg, at du måske gad at læse den igennem for mig. Kender overhovedet ikke noget til den branche. Nu er jeg jo ikke jurist, Annette, men jeg kan da godt kigge på den og se, om der er nogle steder, hvor han prøver at røvrende dig. Det vil være rigtig fint. Okay. Ole Byg. Nej. Kontraktperiode 5 år. Det er lang tid. 4%. Hvordan synes du, sådan det ser ud sådan i helheden? Jeg synes, det ser rigtig godt ud, Annette. Der er nogen, der kommer til at score kassen på det her. Det bliver bare ikke dig. Jeg er glad for, at du godt kan lide mine idéer, Christine. Det der med USA i 30'erne, var det ikke en lille smule overdrevet? Det kan da godt være, altså. Det... Men regnskaberne ser virkelig godt ud i den her måned. Nu går det den rigtige vej. Ja, det kan jeg takke dig for. Du har simpelthen knoklet i døgndrift. Jeg er da glad for, at du har bemærket det. Jamen, er du enig i det, jeg sagde? Altså, synes du ikke, at vi skal prøve noget nyt? Jo, det kan da aldrig skade. Men vi skal også holde fast i det, vi har. Så du synes ikke, vi skal? Det var ikke det, jeg sagde. Christine, jeg ved godt, at vi ikke altid har været enige, ikke? Men kan vi ikke glemme det? Begynde forfra? Som rigtige partner. Jeg kan ikke klare mig uden dig. Okay. Det er en aftale. Altid, altså. Det er jeg sgu glad for. Tak skal du have. Vi ses. Kom ind. Peter Hansen på stue 4 er død. Nå, ja, så skete det. Jeg kommer nu. Ja, det var da ikke noget sådan at tage på vej over. Jeg vidste jo godt, det var den vej, det gik. Ja, måske også det bedste for... Ja, selvfølgelig. Der er bare det, at der er nogen, der har slukket for respiratoren.